Hvad så det er allesammen? Det er KVTS her, og jeg er tilbage med noget mere GeoGuess, og i dag skal vi simpelthen kigge på kendte steder i Danmark, og det skal nok blive rigtig spændende. Lad os se, hvor godt vi klarer os. Vi starter simpelthen her, og vi er på Amalienborg, og det er i København, mig bekendt. Spørgsmålet er bare lidt, hvor det ligger, fordi jeg er virkelig en hat til at finde rundt til, i Danmark. Det vil jeg da blankt erkende. Vi er vel... Hvor er vi henne? Vi er her et eller andet sted. Operen er her. Amalienborg. Det er lige her. Bum. Og hvor er vi så henne? Vi er... vi er længst væk fra vandet, ser det ud til. Så vi er her, tænker jeg. Passer det ikke meget godt? Eller hvad? Er vi på den anden side? Er vi på den anden side? Er vi på den anden side? Så vi er her. Og make guess. Og vi er... 52 meter derfra, så vi var faktisk helt derover åbenbart. Okay, det er fair nok, det er fair nok. Okay, og så er vi i Legoland. Det er Billund. Meget mere ved jeg faktisk ikke om det her. Andet end, at det ligger i, i Billund. Og Billund er sådan... Er det højere oppe end... nej, det er nok længere ned. Er det sådan midt... Altså, nu fremstår jeg jo som sådan en rigtig københavner-type, der ikke rigtig har nogen som helst idé om, hvor de forskellige ting ligger. Der ligger Billund, jo. Det var lige det, jeg sagde. Lego Billunds... Legoland Billund Resort. Okay. Ja, hvor i Legoland er jo så det helt store spørgsmål. Hvis der vil lige... Der er den der, ja. Fordi det hjælper os jo rigtig meget i forhold til, hvor vi er henne. Der har vi dragen. Vi er faktisk lige her. Det er lige præcis her, vi er. Vi var 129 meter væk. Det tager vi. Vi er ved den lille havfru, og hun er vel... Er hun ved lange linje egentlig? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, om hun står ved lange linje, eller hvad hun gør. Ja, den lille havfru lige der. Bum. Lige der, og så er vi her vel. Her måske? Ja. Yeah. Det passer vel meget godt. Lad os prøve at gætte. Okay, så vi fik lige en direkte på 5.000 point. NEMD. Det ligner en domkirke. Er det Roskilde Domkirke? Er det det? Det ved jeg ikke. Det kan lige så godt være hvilken som helst anden kirke. Altså, det, jeg mener, om der er lidt blank lige på det område. Cyklister er undtaget. Det vil sige, at cyklister godt må køre her, og de er undtaget den ene retning, der var... Yes, jamen så er vi alligevel, det er klog. Det her, det kunne meget vel godt være Roskilde. Hvad står der på det her skilt? Molekilde. Og så ved jeg ikke lige pludselig, om vi er Roskilde eller ej. Ensrettet. Vi er stadig i en ensretning. Ja, okay, der er en bus. Og den siger, musicalen, erhvervsskolerne. Jeg aner det vitterligt ikke, men mit umiddelbare indskydelse, det var Roskilde. Det ved jeg ikke, hvorfor. Hvad står der her? Roskilde Hallerne, Kongresscenter. Jamen, så er vi sgu nok i Roskilde, tænker jeg. Og Roskilde, det er sådan lidt uden for København. Jeg tænker, det er sådan inde i centrum af Roskilde Domkirke ligger, som er lige her. Bum. Men det var jo ikke lige der, vi var. Vi var jo uden for Roskilde Domkirke. Vi står lige her ved indgangen til Roskilde Domkirke. Ja, det kan jo være hvor som helst, kan man sige. Det kan jo være hvor som helst. Er vi ved Skolegade? Er det her Skolegade? Hvis det er derovre en skole, så er det vel Skolegade, tænker jeg. Det er der holder cykler. Det må være en skole. Eller et eller andet. Jeg ved det faktisk ikke. Okay. Ja, lad os bare gætte. Og vi fik 4.900 point. Og så mangler vi den sidste her. Og jeg tænker, vi er i Odense ved H.C. Andersens hus måske. Det kan selvfølgelig også godt være, det er forkert, fordi jeg har ikke det helt store kendskab til alle de her ting og sager. Det må jeg da blankt erkende. Det må jeg blankt erkende. Ja, vi er i Odense. Vi er i Odense, og vi er ved H.C. Andersens hus. Jeg ved faktisk ikke, om det ligger... i Odense, eller hvor H.C. Andersens hus. Det er alle de der seværdigheder, som er sådan, I ved. Okay, that's an even 10. Okay,
det ved jeg ikke. Det var vel godt. Men det er alle de der billedlokationer, hvor der de har taget udgangspunkt i det, så det er sådan lidt mærkeligt. Men vi var åbenbart 50 point fra en perfekt score. Det var måske lidt for nemt. Men jeg tænker, vi prøver igen, og den her gang, så kan det være, at vi måske kommer ud i noget nyt, som er måske lidt mere udfordrende, fordi der er mere end 5 steder i det her, den her mulighed, og vi kan simpelthen ikke rykke os rundt, og vi er simpelthen op ved Skagen, ved Skagerak, kan man vel. Hvad hedder det egentlig? Hedder det spidsen? Grenen? Ja, spidsen, det er noget andet. Så det er simpelthen udgangspunkt i stort set alle de der lokationer der. Bum. Okay, vi var 200 meter derfra. Åh, hvad er det her? Simpelthen, nu har vi fået alle de lokationer, hvor vi ikke kan bevæge os rundt, og jeg aner ikke, hvad det her er. Hvad er der ude af vinduet her? Vi er inde i København. Vi er inde i København, men jeg ved ikke helt, hvad vi er i. Vi er et museum af en art. Statens Museum for Kunst, måske? Vi prøver. Vi var 1,4 km væk. Hvad var vi så ved? Vi var ved Christiansborg Slot, ser det ud til. Men det giver ikke rigtig nogen mening, at lokationen er udenfor, når vi var indenfor. Det kan jeg ikke få til at give mening. Nu er vi ved Københavns, hvad hedder sådan noget her? Rådhuspladsen. Ja, det er lidt uden for Tivoli, kan man sige. Og Tivoli, den ligger... Ja, det skal jeg slet ikke udtale mig om, for det ved jeg ikke. Jo, jeg ved godt, hvor det ligger, men jeg kan ikke rigtig finde... Jeg er ikke særlig god til sådan noget med kort, tror jeg, for at være helt ærlig. Der skal nok være nogen, der tænker, hold nu heller døren, nu heller. Der er DGI. Okay, så hvis vi fortsætter fra DGI og så videre her, hen, og så Hovedbanegården og Tivoli, og så Rådhuspladsen. Jamen, det står jo lige præcis der. Bum! Okay, vi var 21 meter fra det sted. Og vi er i Legoland igen. Okay, så der er måske ikke super mange lokationer, men jeg kan ikke huske, hvor i Legoland vi var sidst, fordi at, ja, det kan jeg simpelthen ikke huske. Og jeg kan simpelthen heller ikke finde Billund igen. Så det er jo sådan set fedt nok. Det er jo sådan set fedt nok. Hvorfor kan... Altså, Jylland er bygget sammen på en mærkelig måde, som jeg simpelthen ikke kan få til at give mening. Bylund, giv mig Bylund, Bylund. Jeg burde have orienteret mig lidt bedre. Bylund, der, bum. Legoland. Legoland indgang. Er vi ikke også sådan nogenlunde ved... Jo, vi er lige ved indgang, er vi ikke? Eller hvad er det? Nej, det er nok ikke en indgang. Eller hvad? Er det indgang, det derovre? Det ved jeg ikke. Det er også lidt lige meget. Jeg tænker, vi bare gætter her. Jeg ved ikke faktisk ikke, hvor vi var henne sidst. Jeg ved ikke, om vi var tættere på end sidst. Okay, den bliver måske sådan lidt. Jeg tænker, vi går hurtigt igennem det her, fordi at så skal vi prøve at finde en anden udfordring, fordi det her, det er tydeligvis lidt for nemt. Jeg havde forventet, at der var lidt flere valgmuligheder, og at vi på den måde så ville klare det lidt bedre, eller ikke bedre, men I ved, få en større udfordring. Vi klarer det faktisk bedre i første omgang end i anden omgang, men jeg tænker, at vi skal prøve et andet map, så jeg finder lige et andet map, som vi kan spille. Okay, jeg har fundet et andet map, der hedder Danmark, og der er 5 lokationer. Der er 300, der har spillet, eller 600, der har spillet det, og de har en gennemsnitlig score på 15.000. Det betyder nok, at det er forholdsvis svært. Så jeg tænker, vi skal prøve at give os i kast med det, og så bliver det simpelthen dagens udfordring. Hvad kan det her være? Der er folk, der cykler. Folk ser glade ud. Folk skal ikke se glade ud, når de cykler. Ej, det er faktisk ikke det værste at cykle. Hvad står der der? Hvad står der på skiltet? Sønden. Det giver mærkelig mening. Det giver ikke mening. Vil måske være det mere korrekte ord at bruge i den her sammenhæng. Jeg skal bare bruge et bynavn. Genbrugsstation. Hvad står der så? Der står ikke nogen by angivet. Hørsholm Kommune eller et eller andet tosset. Ved jeg hvad. Jeg kan simpelthen ikke læse de der dumme skilt, fordi det simpelthen er for snørklet. Øens. Er vi på Bornholm? Måske. Vi kunne godt være på Bornholm. Hvad var det der? Bagved. Bagude, der stod et eller andet. Frans Jensen, murermester, og så står der en eller anden adresse, som jeg ikke kan læse. Altså, jeg ved ikke, om vi er på Bornholm, men vi kunne vel godt være på Bornholm? Måske. Det er i hvert fald en ø, tænker jeg. Det er Sjælland selvfølgelig også, men jeg tror ikke, man vil reklamere med øens et eller andet, hvis det var, man var på Sjælland.
Men det kan selvfølgelig godt være, at jeg tager fejl. Ja, vi bliver klogere. Ikke det der dog. Er der ikke nogen skilte herude måske? Der er en brus, eller nej, det er en spar. Superspar. Hvad står der her? Kolonien Dagne et eller andet fis. Ja. Jamen, spændende er det da. Lad os tage på eventyr, og så se, om I ikke kan finde et byskilt på et eller andet tidspunkt. Alle de der små skilte med vejnavn, det kan jeg ikke rigtig bruge til det store, fordi det bliver jeg ikke klogere af. Men jeg tror og håber lidt, at vi er på Bornholm. Fanø? Så er vi sgu nok på Fanø. Hvor ligger Fanø? For Fanø. Er vi på Fanø? Det er Anholt. Hvor ligger Fanø? Er det Fanø? Det er Læsø. Okay, jeg ved ikke rigtigt, altså jeg gik ud fra, at det ville være en af de her, der lå herude, men det kan godt være, det er Ærø, det er Tåsinge, det kan vi ikke bruge til noget. Hvor ligger Færnø hen? Saltholm, hvad ligger der? Ven, nå det er Ven, okay, det vidste jeg faktisk ikke engang lå der. Sejersø, Sejersø, Samsø, hvor ligger Færnø? For Færnø, giv mig dog nogle muligheder. Helnes. Nej. Fanø. Måske herud. Rømø. Fanø. Gode gamle Fanø. Vi er lige her. Altså, man kunne nok godt bruge yderligere tid på ligesom at finde frem til ting. Jeg troede faktisk, vi var på Bornholm. Men det giver faktisk meget god mening, at vi ikke er, fordi der er de der klitter. Og hvad står der der? Hvad står der lige der? Fanø. Bad. Er det simpelthen en by, eller hvad? Der hedder Fanø Bad. What? Det giver ikke nogen mening for mig. Som fuldblods københavner, så giver det her absolut ikke nogen mening. Lad os bare sige gæt. Okay, vi var 2,1 km derfra. Det tager jeg at acceptere, faktisk. Er det her... Aalborg? Vil du bo her? Det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvor det er. Er det her Aalborg? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg får sådan lidt nogle Aalborg-vibes, når jeg ser det her. Og jeg ved ikke rigtig, hvorfor at jeg siger Aalborg, fordi det kunne være hvor som helst. Men min umiddelbare... Nej, ikke længere. Eller hvad? Hvad står der på det her skilt? Botanisk have? Jamen, så er vi sgu nok i København. Den gamle by. Så er vi sgu nok i Aarhus. Aarhus. Men mindre der selvfølgelig er flere gamle byer. Det skulle jo ikke undre mig, hvis der var det. Men hvad skulle det sjove jo være i det? Den gamle by, det ligger der. Og så er vi her. Vi er lige her. Bum. Vesterallé. Yes, vi var 90 meter derfra. Det tager vi. Det kan vi lide. Det var rigtig godt. Og vi er ved en fakta. Jeg vil så sige, at jeg gættede jo rigtigt med hensyn til, at vi var i udlandet. Vi var i Jylland, så det var jo ikke helt dumt. Kan der ikke lige stå, det er faktaen i Sønder... Et eller andet. Jeg kender ikke nogen Sønder et eller andet. Sønder Ringvej. Eller et eller andet. Det giver ikke nogen mening, fordi det er en vej. Og okay, der er bare alle butikker samlet på et sted. Okay, jamen så ved man da, hvor vi er hen. Vi er et sted, hvor der er mange mennesker. Eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Lad os finde et byskilt, finde et vej, finde et eller andet. Altså, finde en indikator på, hvor vi kunne være. Lad os prøve at fortsætte ved. What? Rollosvej. Jamen, så ved vi da, hvor vi er. Vi er et sted, hvor Rollo er glad for at være. Jeg ved ikke, hvem Rollo skulle være i den her sammenhæng. Men lad os møde en Rollo. Og lad os drage afsted på livets vej. Okay, vi kunne godt være i Odense. Jeg ved ikke lige hvorfor. Vi kunne også være hvilket som helst andet sted. Jeg ved ikke hvorfor. Var der ikke lige et skilt der? Der, bum. Og Otterup. Jamen, så kunne vi da meget vel være i Odense. Fordi Otterup ligger sådan lige syd for... Jeg ved faktisk ikke, er det syd? Aner det ikke. Højst sandsynligt ikke. Vi er lige her. Bum. Med gas. Og 2,3 km derfra. Det tager jeg. Det tager jeg simpelthen. Bum. Lad os
drage afsted på livets vej. Vi har et enkelt mål. Hvad står der her? Designklip. Jamen, jeg skal da klippes designet. Klinik for fodterapi. Jamen, det skal du have lov til. Hvor kunne vi så være henne i verden? Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Jeg får sådan lidt en københavnsk vibe, men jeg ved ikke helt hvorfor, fordi det burde ikke være en københavnsk vibe, jeg får her. Hvad siger den her bus? Hvad hedder den? 33? Hvor kører der en bus 33 hen? Kan vi ikke få lov til at se et stoppested eller eller andet? Okay, bussen trækker der bare fra. Vent, bussen forsvandt. Nu kører den anden vej. Det kan vi jo ikke lide. Det kan vi ikke bruge til noget. Hallo, bus? Okay, hvad står der her? Udsalg. Jamen, jeg føler lidt, vi er i København et eller andet sted, men jeg ved ikke helt hvor. No shit, det er det, vi skal gætte os til, ikke? Kongelundsvej. Jeg burde vide, hvor Kongelundsvej ligger. Det er jeg helt overbevist om, jeg burde. Jeg får stadig lidt københavner-vibes, men jeg ved ikke helt, hvorfor. Jeg har svært ved at sige, hvorfor jeg gør det. Lad os bare gætte på en eller anden lang vej i København. Det skal heller ikke være alt for langsomt og kedeligt. Så lad os tage Peter Bangs vej. Lad os bare tage den her. Jeg ved godt, det ikke er den, men 10 km væk. Det var ude på Amager. Det kunne selvfølgelig godt have været Amager. Det var det så også. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg... Ja, det går nok. Holbæk. Det er jo herover. Et eller andet sted. Det er heroppe måske, ikke? Holbæk der. Der. Vi er lige her. Er det... Hvad står der? Budo? Budohandel? Men hvad? Det giver ikke mening. Ja, lige her. Det er lige her, vi er. Vi var 1,1 km væk derfra, og vi fik 22.446. Og ved I hvad, drenge og piger? Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har kigget med på dagens video. Hvis jeg kunne lide den, smid videoen et like, smid også hjertens gerne en kommentar, og husk at tjekke med igen i morgen til en ny video. Vi ses. Hej hej.